God dag, velkommen til noget med Hearthstone. I dag spiller vi noget, Hearthstone. Og i dag skal vi kigge på det her midrange totem deck, som er skidehamrende genialt. Sidst der, sagde jeg, at det var bare det bedste deck, det her shaman deck, bla bla bla. Men nu har jeg fået spillet ud lidt, og set nogle forskellige decks, og prøvet lidt forskellige slags shamans, og Totem Shaman is the shit right now. Altså, det er virkelig det bedste. De fungerer helt vildt godt, alle kortene. Det her kort fungerer pissegodt sammen med det her kort, og det her kort. Og ja, som sagt, er det to Totem Shaman, så er den her pisselækker, give your totems 2 plus attack. Det vil sige, den her first attack, den her first attack, alle totems for attack, og selvfølgelig den zero power også. Og så er der den her, som en any random totem, som fungerer godt med den her også. Og ja, det er en totem, og altså det er genialt, det må jeg sige. Så yes, men vi skal grinde lidt ladder, og forhåbentlig ramme Legend den her måned, som jeg har snakket lidt om, og vi er i rank 4, og vi har vundet alle kampe, jeg har vist. Jeg har ikke vist nogen lose, så det vil sige, hvis jeg taber den her kamp, så taber jeg den her kamp. Og men det var bare noget, jeg tænkte i starten, sådan, man gider ikke rigtig se på en, der taber, bla bla bla, men måske gider man ikke, det ved jeg ikke, men jeg synes også, det er meget godt, at man også ser, at det negative, at det hele ikke bare er pisse positivt, hvor man vinder alt. Okay, nu spiller vi mod en shaman, hvilket ikke er et skide godt matchup. Det er sådan lidt 50-50, så så er spørgsmålet her, hvad vi gør. Det her kort, det er bare key, og det er også rigtig godt, mod shaman, synes jeg, fordi at hvis du har flere kort end ham, så vinder du. Det er virkelig, virkelig godt kort. Men jeg tænkte, det var pisse dårligt, men det er virkelig godt. Især hvis du får lov til at forblive i live. Nå, vi holder i hvert fald den her. Jeg ved sgu ikke rigtig, om vi holder den her. Vi prøver at discard den, så må vi se, hvad vi får ud af det. Ikke helt vildt godt. Nå, det kan være, at han lægger sin 4-4 drop overload. Så har vi den her til at sige farvel til den. Så det er egentlig okay. Nå, lad os se, hvad han gør. Tunnel Frog sikkert. Nej. Så er det sgu lige før, så coiner vi den her ud. Så håber vi, den rammer. Det gør vi. Ja, det gør vi. Også fordi vi har ikke rigtig noget at bruge vores coin til sådan lige umiddelbart. Så yes, lækkert. Godt nok. Så kan vi håbe, han ikke har... Han ikke er Abusive Surgeon. Det tror jeg sgu ikke, han har. Så er han i hvert fald ikke Totem Shaman, og det er bare det bedste, så... Det har han højst sandsynligt ikke. Måske ligger han bare en totem. Det ville være fint nok. Yes, det gør han. Okay. Det er så lidt ligesom... hvad fanden hedder den? Abusive Surgeon. Nå. Der er ikke nogen grund til, at vi bruger vores... halløjser her, da han nok ikke har en charge minion. Så det er fint nok bare at lægge den her. Så... Lad os se, hvad han gør. Lidt irriterende, at vi ikke kan bruge den her og den her næste tur. Fordi vi vil gerne skille os af med den her. Men vi vil samtidig også rigtig gerne lægge den her. Så det er lidt et lille dilemma. Men ellers så må vi lave den der... Så må vi lave Hero Power, og så kan vi... Han har sgu en charge minion. Nå for søren. Okay, det er en aggro shaman. Okay. Tænker lidt her. Vi bliver næsten nødt til at lægge den her. Det er bare ikke skide godt, mand. Vi kan også bare lægge den her, og så lave den her, og så næste tur den her. Tænker lige. Han har ikke engang brugt nogen overload, så han har 4 mana crystals næste runde. Okay, hvis vi bruger den her, så har vi overload med 2, så det vil sige, at næste tur, der har vi 2 at gøre godt med. Og hvad kan vi bruge der? Der kan vi bruge den der. Fuck. Okay, vi bruger den her, og så toner vi op. Så må vi se. Mega irriterende kort, det der. Det var en shit kort, de er bare irriterende. Nå, okay, så nu kan vi stadig godt bruge den her. Må vi lige se, hvad han gør. Det ville egentlig ikke være så godt, hvis han bare gik face her, og så han havde en... hvad fanden hedder sådan noget? En flame strike. Det hedder ikke en flame strike, det hedder en... hvad fanden er det, de hedder? Jeg husker, hvad det hedder.
I ved godt, hvad det er. Nå, nu ligger vi den her. Vi har ikke så meget andet at gøre. Lightning Storm, det er det, der hedder. Vil han bare clear lortet her. Det kunne være... så er vi tabt, hvis han har det. Men vi har ikke så meget andet at gøre, så det bliver vi lidt nødt til. Okay, næste år har vi 3 mana crystals. Okay, det er heller ikke skide godt der. Har han en mere af de der fucking løjse her? Okay, han er eddermame aggressiv. Er du helt sindssyg? What? Han er røv aggressiv. Okay. Fint nok, hvis det er sådan vi leger. Han har 1 kort. Nej, hvor kunne jeg godt bruge det her kort. Hold nu kæft. Men det kan vi ikke bruge. Fuck, det er noget lort det her. Det er noget fucking lort. Det der, det må nok, det kunne være Doomheim eller fuck. Det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Det er virkelig ikke godt. Vi bliver nødt til at totem. Kom nu. Nej, fuck, der er ikke noget tårn. Og så ligger vi den her. Fuck. Ja, nå. Vi taber nok den her runde her, men ja, sådan er det. Så, som sagt, viser ikke kun det positive. Nogle gange sker der også noget negativt, og det vil vi ikke skjule. Så der kan komme sådan nogle her runder, hvor man simpelthen ikke har nogen svar til noget som helst, så han har alle svar. Og det bliver helt sikkert Facehunters, hvis han får den. Eller Mage, eller whatever. Eller Druids. Okay. Se. Nu trader han faktisk. Lidt ærgerligt. Please, Lightning Storm. Fuck. Okay. Han har ikke noget på hånden, så det vil sige, at han bliver nødt til at deal med alle de her halløjser med den her på bordet. Med det han har på bordet. Så det er meget lækkert. Okay. Hvad fanden gør vi her? Jeg kunne godt tænke mig at lægge den her, og så lægge den her, og så lægge den der. Men jeg ved ikke, om det ikke er så godt. Så kan han trade med den der, og så har han 3 damage. Det er sgu nok fint nok. Og så begynder vi at få en masse kort, og så får vi højst sandsynligt i vores Lightning Storm, og så kan vi clear hans board, og så kan han ikke gøre noget. Er det det, vi satser på? Det er det, vi bliver nødt til at satse på, så... Sådan der. Okay, så er spørgsmålet, hvad fanden... Jo, vi siger bare farvel til den, det var en shield. Okay. Så nu kan vi bruge den her, og bruge den her, og så kan vi trade med vores totems ind i hans haløjser her. Så lad os håbe, det er et værre lortekort. Fuck! Det var det ikke. Nå, men i det mindste har vi den her, så vi har endda 2 af dem, så det skulle være okay. Men ja, så kan vi så ikke bruge vores den her og den der. Jeg ved, om han overhovedet har tænkt sig. Ja, han har tænkt sig. Det ville jeg også have gjort, men det kunne godt være, han ikke har gjort det. Okay, så ind med den der. Gør det nu bare. Der er ikke så meget at tænke over. Nå, ja, okay. Det kunne du selvfølgelig også. Nå, nu bliver han alligevel lidt bange for min totems, eller hvad? Nej, det gjorde han ikke. Okay, fair nok. Jamen, så hekser vi den her. Og så bruger vi den her. Det er lidt det, jeg tænker. Ja, har vi så... Nej, så har vi ikke engang tur 8. Så har vi ikke engang nok til at lave den der combo der. Fuck. Men ja, jeg tænker, vi bliver nødt til at gøre det. Det gør vi faktisk. Bliver du lavet om til en heks. Får vi den her. Okay. Så giv mig et kort mere. Ja, det er okay. Det er okay. It's alright. Så kan vi i hvert fald bruge vores... det bliver sgu også dumt at tage så meget face damage egentlig. Hvis vi bruger vores Doomhammer og Rockbiter. Jeg tænker bare... Åh mand, det er ikke godt det her. Det er fandme ikke godt. Okay, han skal bare have en Rockbiter, et eller andet burst, et eller andet lort. Jeg har ingenting, jeg kan fucking heal med. Okay. Spørgsmålet om vi bare ligger den her. Det tror jeg næsten vi gør. Fuck,
Fuck, han kan da skade. Han kan skade. Nej, han har vundet næste tur jo. Den eneste måde, han ikke har vundet. Det er ret fucked up, det her. Oh my god. Det er ikke så godt, det her. Jeg ved ikke. Han siger well played, fordi at, hvis han havde bare brugt den der, så kunne han bare dunke 2 gange face. Så jeg ved ikke. Wait a minute. Nej, det er ikke nok. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20. Fuck, det er sgu tæt på. Nå. Well played. Jeg tror faktisk, vi havde vundet, mand. Fordi så kunne vi også have brugt det. Så vi havde vundet. Nej, no way. Vi havde vundet, hvis han ikke fucking... Oh my god. Vi havde vundet, hvis han ikke havde... hvad hedder det? Nej, det havde vi jo så ikke, fordi han dræbte jo selvfølgelig min frø jo. Nå, okay. Fuck, mand. Det var sgu tæt på. Nå, vi havde vundet, hvis han ikke havde topdykket den der klamme lavabøst. Jeg ved ikke, om vi havde vundet, okay? Det var i hvert fald meget, meget tæt på. Jeg fik ikke lige regnet på det ordentligt. Selvfølgelig så døde den der frø jo, så jeg ved ikke. Vi har i hvert fald været meget, meget tæt på lethal. Også på grund af, vi havde også den der rockbiter, og vi havde... Ja, så havde vi så ikke mere, men... ja, you get the point, man. Nej, jo, vi havde også... Nå, ja, okay, Doomhammer, det ville selvfølgelig være ligegyldigt. Fordi det har vi ikke mana nok til. Nå, nu kommer vi mod en Paladin. Okay. Skal vi gemme den her? Nej, vi gemmer den ikke. Hvis vi havde haft nogle gode starterkort, så kunne det godt være, at vi havde gemt den. Well, ikke særlig godt. Faktisk ret dårligt. Please. Oh my god. Nå, vi kan bruge den her næste tur. Det gør vi nok også højst sandsynligt. Fordi vi kan ikke gøre så meget andet. Lad os håbe, han laver en mand. Okay, det gør han. Ja, det bliver vi simpelthen nødt til. Selvfølgelig har du en off mana. Den er en lille smule laggende lige nu, det ved jeg ikke lige for. Så vi håber, den ikke er nogen abusive sergeant. Okay. Fint nok, hvis det er sådan, vi leger. Skal lige tænke, om vi har nok her. Det har vi lige akkurat ikke. Fuck sake. Ja, det var lidt nederen det der. Det var faktisk helt vildt nederen. Fordi, vi har lige akkurat ikke freaking nok på grund af vores overload. Hvor er du irriterende, mand. Hvad er det, jeg snakker om? Hvad fanden er det, jeg snakker om? Vi har jo 7. Nå ja. Men jeg spørgsmålet om det er worth at gøre det. Nå, jeg kan... Oh my... Nej. Jo, hvad fuck er det, jeg snakker om? Jeg kan bare bruge den her. Fordi så har vi... ja, 4-8, og så har vi nok... Jeg ved ikke, hvad fanden det er, jeg snakker om. Det må jeg sgu lige undskylde. Sådan der. Og så er det helt fint, men så står jeg og snakker om, at vi skal bruge rockbiter og alt muligt. Så skader vi jo mindre. Nej, jeg ved ikke, hvad det er, jeg snakker om. Nå, det var lidt ærgerligt for ham, var. Det havde du ikke tænkt over, var? Kæmpe idiot, mand. Prøv at vent, jeg skulle faktisk nok have lagt den her herover, så jeg bedre kunne trade derovre. Ja, det var lidt dumt. Så jeg kunne trade den der ind i den der. Nå, det gør nok ikke så meget. Lad os se, nu har vi 5. For satan, det lægger. Okay. Så er spørgsmålet, vi ligger i hvert fald først i den her, det er helt sikkert. Så har vi tur 6. Så kan vi lige akkurat ikke gøre det der. Nå, det er nok ikke så vigtigt. Skal jeg lige tænke lidt? Ej, det er helt klart bedst at gøre den her, og så lave den her. Skal jeg lige se, hvad det der er? Okay, det er sådan en der, så laver vi den her. Det bliver også ret så meget damage at til face, hvis han vælger at trade den ind, og så bruge den der. Så det gør han nok ikke. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvis han bruger... nej. Please, please, please. Fuck! Hvorfor? Seriøst. Hvor er det røvirriterende, det der. Jamen, det er så typisk, altså. Jeg kan slet ikke klare det der.
det ser ud til, at vi må bruge den her, og så bruge den her. Så kan vi håbe, at den ikke er Harrison Jones. Så er vi i hvert fald tabt. Det bliver vi nødt til. Sådan der. Sådan der. Så er spørgsmålet, om vi trader ind i den her. Ja, det gør vi. Så er han sværere ved at dræbe min, den her halvøjse. Så det gør vi. Så lad os se. Så er spørgsmålet, hvad vi gør næste tur. Der er det tur 7, og vi har 2 overloadet, så det vil sige, at vi har 5 mana. Oh no. Oh no, oh no. Okay. Okay, hvad fanden gør vi her? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi kunne lægge den her, og så lægge den der, og så bare trade den med vores to gange med face her. Jeg ved ikke. Det vil være det bedste. Det tror jeg faktisk, vi gør. Får vi en masse kort forhåbentlig. Yes, så kan vi håbe på det, det tårn. Så, okay, det var så lidt dumt. Det var dumt. Jeg skulle have kørt det omvendt. Jeg skulle først have taget totem, og så skulle jeg have lagt den her. In case, at det var tårnt. Nå, og nu skal vores net til at load lidt. Kan jeg se. Nå. Ja, nice. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Sådan der. Så spørgsmålet er... Nej, hvad fanden er jeg snakker om? Det er slet ikke noget spørgsmål. Jeg bliver en tårn. Nej, okay, det var heller ikke en tårn. Så det var lige meget den lå der. Men yes, lad os se. Consecration. Goddammit. Okay. Så vi fik ikke særlig meget ud af det der. Fuck. Nå. Nu har vi 8 freaking mana. Okay. Det er lige før vi skulle lægge den her, og så bare lave den om til en frø. Den der. Jo, det er det vi gør. Sådan der. Bum. Lav den der om til en frø. Så siger vi bum. Og så siger vi også bum igen, fordi vi har den der. Okay. Fordi så kan vi lægge den her og den her næste tur. Jeg ved ikke, det ser ikke så godt ud for os faktisk. Nå, lad os se. Det kan også være, han fyrer en masse minions ud, skal vi bruge den her, men det gør han sgu nok ikke. Nej. Det kan... Hvis vi bruger den her, så har vi 2 sæk. Jo, der har vi nok til. Fuck, så har vi ikke nok til... Oh my god. Nå. Vi laver den her i stedet for så. Okay, så tænker jeg, at vi dunker en gang ind i der. Dunker vi ind i der. Så gør vi den her. Okay. Skal vi putte en mere ud? Fuck det, vi går all in. Okay. Nej, det er ikke godt. Nej, vi har så meget tabt nu jo. Vi har så meget tabt. Fordi hvis han bruger den der... oh my god. Hvis han bruger den der... Equality... Nej, hvis han først bruger den der minion, og så equality... Ej, nej. Vi har så meget tabt lige nu. Hvor mange kort har han? 17. Fuck. Der er en lille sandsynlighed. Hvis han ligger den der... whenever you cast a spell... Og equality... Nej, I ved godt, hvad det er for en. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den kommer sikkert nu, så kan I se den. Nå, det kan I så ikke. Yes, han har den ikke. Det er fandme lækkert. Okay. Så har vi ikke tabt endnu. Spørgsmålet om vi skulle lægge den her, og så bare sige fuck it. Det tror jeg, vi gør. Vi kommer ikke til at bruge den på så meget andet alligevel, så vi kan lige så godt bare få det brugt nu. Skal vi håbe, det dør. Kom så, dø mere. Det er okay. Jeg ved faktisk ikke, om vi havde lethal. Det har jeg slet ikke talt. Nej, det havde vi ikke. Så skal du nok til at gøre noget, big boy. Men som sagt, han kan stadig nå at have den der... whenever you cast a spell, deal 1 damage to all minions.
Og så kan han have den der equality, og så dør de bare alle sammen, lige om de har 1 million liv. Altså, det er det. Sorry. Det er det, jeg lidt hader. Okay, han ligger den i midten, så det vil sige, at han har nok brugt den før, hvis han har haft den. Okay. Fint nok. Så mangler vi kun 1 liv. Okay. Hvad har vi? Fuck. Jo, wait a minute. Bum, hvis vi bruger. Nej, så dør det. Fuck, mand. Jo, vi har vundet. Det er jeg ret sikker på. Men jeg ved ikke, jeg kan jo ikke bruge den her, hvis... mand. Fuck, det er tricky det her. Fordi jeg har 7 damage. Okay, nu skal man tænke lidt. Hvis jeg bruger den der... men jeg ved ikke, om jeg kan bruge den, hvis jeg dræber den ene her. Okay, nu prøver jeg. Ja, det kan jeg. Okay, så har jeg vundet. Har jeg ikke det? Så bruger jeg den der... Så får den der 3 attack. Så 4, 5, 6, 7, 8. Jo. Lækkert. Oh my god, så kunne det lige passe. Mit net er for langsomt lige nu til at ikke at virke. Det virkede. Yes! Så vandt vi. Her, det var sgu nogle meget grinerne game. Meget tætte games. Jeg kunne lidt have vundet det andet game, vil jeg sige. Nå. Lækkert, vi mistede ikke noget, og vi vandt ikke noget. Så det hele er som før. Nå, jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis du vil se mig ramme Legends, så subscribe for helvede. Og vi ses i næste video.